Matador er en dansk tv-serie i 24 afsnit, som blev produceret i årene 1978 til 1981. Den er instrueret af Erik Balling efter idé af Lise Nørgaard. Men hvor er serien optaget henne, og hvad der tilbage fra stederne? Det vil vi prøve at finde ud af her. Den her lokation ligger i Køge, og det er stedet, hvor Agnes og Laurits de bor. Stedet ligner fuldstændig sig selv fra serien, hvilket gør, at det er en af de fedeste lokationer fra Matador at tage ud og se. Det bliver også senere i serien stedet, hvor Agnes hun driver sin forretning fra. Her er en anden scene, hvor Agnes hun skal skynde sig afsted, fordi hun skal ud og servere, og så lader hun børnene blive alene hjemme. Og så tager Axel ud her for at finde sine forældre, og efterfølgende er det barnepigen, der kommer for at passe børnene. Og så bliver der klippet videre til næste scene, og der er vi taget hele vejen til Dragør ved det her gadekær. Og der må man bare sige, at stedet ligner fuldstændig sig selv. Og så kommer scenen, som har givet mig så mange barndomstraumer, og det er scenen, hvor Axel han falder i branddammen. Og der sidder han her på kanten ved stengærret. Jeg kan bare huske, at jeg synes, det her var en af de mest ubehagelige scener i selve serien. Og så er vi taget tilbage til huset her ved Køge. Og det sjove ved stedet her er, at man har lavet et skilt, hvor der står, hvad Agnes tilbyder i sin forretning. Og det hænger der endnu. Grisehandler Olaf Larsens gård lå ved Vindinge i Roskildeområdet. Her kan vi se, hvordan den så ud før i tiden. Og på kortet her kan vi helt nøjagtigt se, hvor gården har ligget. Gården blev i 1981 efter optagelserne revet ned, og man fortsatte arbejdet omkring, at området skulle være en grusgrav. Det er så senere blevet naturområdet og det område, vi ser her. Her er en scene fra afsnit 11, hvor Oberst Hakel han kommer hen til gården. Og der synes jeg godt, man kan kende den gård, der ligger i baggrunden. Og ifølge kortet var det omkring her, at gården skulle have ligget før i tiden. Der var som sagt ikke meget at genkende på stedet her, men jeg synes alligevel, jeg vil give det et forsøg. Og her hvor Katrine og Oberst Hakel står og snakker sammen, synes jeg også, man kan kende bygningerne i baggrunden. Da hr. Svan ikke længere er i Damernes Magasin, bliver han inkassator i byen. Og her er han så på vej hjem til byrådssekretær Godfred Lund. Lokationen ligger i København, og der må man også bare sige, at døren og selve trappen her ligner fuldstændig sig selv fra serien. En sjov detalje her er også, at der er 2-3 mursten over i højre side af døren, som er en lille smule mørkere end de andre, og det kan man se, at det er det også den dag i dag.
Det er småting som dem, der gør det sjovt at komme ud på en lokation og se det i virkeligheden. Så er der en anden scene her fra afsnit 9, og det er, hvor Skjold Hansen har været hjemme hos byrådssekretær Lund, og der støder han ind i herr Svan på trappen. De to mødes så senere i afsnittet ude på gaden, og der går de her langs husene, og der har jeg også prøvet at gå den samme rute her, for at se, om der er noget, man kunne kende. Og så skal herr Svan videre til næste hus, og det er det her, og det må man også bare sige, ligner sig selv fuldstændig. Flere scener fra Matador er optaget her ved Aldershvile Slotspavillon i Bagsvær, og i serien hedder den Sølyst. Der er blandt andet en scene her, hvor familien Varnes de ankommer i deres bil. Men de går dog hurtigt igen, da de møder Jørgen Varnes og Gitte Grå inde på stedet, som bliver spillet af Susse Wold og Bent Meiding. Slotspavillonen ligner sig selv fuldstændig fra serien og er helt sikkert et besøg værd. Her er en scene fra afsnit 11, og det er scenen, hvor Ulla og Hans Christian de mødes. Og det er her, hun fortæller ham, at hun er blevet gravid. Og der er de gået her om på den anden side af søen, som ligger lige ved Slotspavillonen. Og det har jeg også gjort for at finde den rigtige vinkel. Her er scenen fra episode 11, og det er scenen, hvor Ulla hun skal have en abort, og Hans Christian sidder og venter i bilen uden foran. Og her skal man specielt lægge mærke til hoveddøren, som er meget karakteristisk og gør stedet meget genkendeligt. Lokationen ligger i København, lige bag ved Langgade station. Postgården fra Matador er faktisk filmet her i Ringsted. Og det er scenen fra afsnit 11, og det er her, hvor byrådssekretær Lund og hans kone de stopper op for at kigge på menukortet, hvor dagens ret er gås.